Hej. Hygger I jer? Hygger jeg i hvert fald. Klokken er midt om natten, 4:30. Jeg spiller poker, eller nu holder jeg lige en pause og snakker med jer. Jeg er simpelthen kommet ud på det, at jeg skal i kirke i dag. Måske, tror jeg. Så, men den her faktisk sådan, ja, den der, den er velegnet til, hvis hun hører den, så ved hun det godt selv. Og jeg vil sige, jeg ved ikke rigtig, hvad du tænker på, så skat. Fordi, hvordan forklarer du til dine børn, at de ikke må se? Den de ikke må se. Men er de godt må se den person, der har gjort dig ondt hele dit liv? Jeg forstår det ikke. Men prøv at høre her. Jeg går ikke og venter på noget hver dag. Det er slut. Hvis du en dag kan acceptere mig i dit liv, på lige fod med, at du kan acceptere alle mulige andre, så skal du være hjertelig velkommen. Og hvis du ikke kan det, så kan du hoppe her. Jeg er sgu egentlig lidt, og jeg gider ikke at tænke på dig eller dine børn mere, hvis dine børn vil se dig. Altså. Og mor, så kigger de sgu nok selv forbi snart. De vil have været store. Så vi siger tak for kampen, moster. Du kommer bare selv, når du ikke gider at lege mere. Jeg gider ikke mere. Jeg gider simpelthen ikke mere. Du ved præcis, hvad jeg mener, når du hører mig til det her. Hvis du vil mig noget, så ved du præcis, hvor jeg er. Jeg har slet ikke flyttet en millimeter siden sidst. Så du kommer bare og siger, at jeg elsker dig. Det vil jeg altid gøre.